Hegn, det står åbent, så hun kan gå ud. Første verdenskrig ser en frygt og rædsel, der mangler på fødevarer, også i Danmark. Så nu spreder kolonihaverne sig ret tjent. Og mange af traditionerne om smukke haver, havenisser og pudsige indfald, som vi kender i dag, opstår. Nu er der en anden til at blive her, men jeg fik forening, hvor de fortalte hver tre gange, som det ikke mere end det. Vi tilsætter nogle helt andre mennesker, nogle helt andre borgere. Der er meget selvbygd her, der er fire kristers klasse. Nogle vil kalde det sådan et kristianer. Så bliver kristerne også helt anderledes. Der fører man heller ikke fuldstændig reglerne benhårdt, så de har en tendens til at blive højere. I de seneste par årtier er priserne på lejligheder i de store byer steget voldsomt. Og det har skabt en ny tendens i kolonihaverne. Men den nye tendens er jo, at det er blevet rigtig dyrt for vores børnefamilier. Chance for at tage hele turen en gang til. Aftens inspirationshistorie handler om opskriften på fra yt til nyt og en tur gennem historien. Juli måned har allerede bygget hus på meget regn. Campingpladser og baghaver er lagt under vand, og solen har haft svært ved at bryde, hvor mange var trukket i de tykke jakker for at holde varmen. Jeg synes, det er noget koldere, når vi har lille fordi hvis vi så kigger præcis et år tilbage, så det sådan her ud ved Egeskov Slot på Fyn. Søen, som styrer vandtilførselen til slottets voldgrav, var nemlig ved at tørre ud. Og i det hele taget var juli måned sidste år en usædvanlig varm og solrig måned med hele 9 trubenætter, altså netop hvor temperaturen ikke kommer under 20 grader. Her der er det private billeder fra en familie i Stepping i Sønderjylland, som sidste år var det ud for at sove under åben himmel. Og forklaringen på, at nogen altså må beholde jakken på her i juli måned i år, det kan måske komme i en trængård. Ja, hvis vi kigger på, hvordan det så ud sidste år, så havde vi tit højtryk som lige øst for Danmark eller ind over Skandinavien. Og det sender altså varm luft fra kontinentet ind over, samtidig med højtryk sørger for at få det stabile. Derfor de her trukker. Alma har været oppe og blive chippet, og nu er vi på vej op til Karina og ved Brande. Vi er nået hertil, vi har lige kørt på motorvej, og nu må vi ikke filme mere, fordi vi må ikke køre og filme. Så er vi kommet til Ure, og der er masser af bolognese. Hvor mange du har, Karina? 4 lige for tiden? Kun 4.
tørter, når de render rundt. Og mine render ind.